Vi har valgt at sige, hvad en værdikæde er og hvad den bruges til. En værdikæde den viser, hvilke aktiviteter der skal ske i virksomheden fra varen bestilles til den sælges til kunderne. Ved at foretage sådan en her analyse, så beskrives de led, der tilsammen viser virksomhedens konkurrenceevne. Værdikæden den består af 9 aktiviteter, deriblandt 5 primære aktiviteter og 4 støtteaktiviteter. De 5 primære aktiviteter består af indgående logistik, som betyder, at det er, når virksomhederne køber råvarer hjem og bliver transporteret til fabrikkens lager. Så er der fremstillingsprocessen. Det er her, hvor de indkøbte råvarer og materialer de bliver produceret til færdigvarer. Så er der udgående logistik. Det er her aktiviteter som f.eks. ordremodtagelse, når produkterne er klar til pakning og sending af de bestilte varer. Så er der markedsføring og salg. Det består af en række aktiviteter, der har til formål at få kunderne til at købe produktet ved hjælp af reklame og branding. Og her indgår produkt, pris, promotion og placers. Så er der serviceaktiviteter, og det omfatter de aktiviteter, som skal sikre, at kunden får den fulde værdi af det købte produkt. Service kan fx omfatte kundevejledning, installation og reparation. Så har vi de 4 støtteaktiviteter. Der er virksomhedens infrastruktur, og det omfatter aktiviteter, der støtter de øvrige værdikædeaktiviteter. Altså det kunne fx være ledelse, økonomistyring og finansiering. Så er der menneskelige ressourcer. Det består af virksomhedens ledelse og de øvrige medarbejdere. Den her støtteaktivitet har blandt andet til formål at sikre veluddannede og motiverede medarbejdere. Så er der teknologiske ressourcer, og det omfatter maskiner og lokaler. Så er der her den sidste indkøbsfunktionen, og det består fx når man skal vælge valg af leverandører og samt ordreafgivelse for det, der skal indkøbes i virksomheden.